Velkommen til første opdatering i sæson 2 er kommet, vi skal have tænkt ud i dag. Hey, til Crabble, hvor man kan trække spillere over til sig og slå, man keder er endelig kommet. Vi har fået en helt ny Shield Bubble Junior, som er et lille skud, man kan kaste, og man hverken kan skyde ind eller ud, så man er helt beskyttet fra lyn og andre våben. Derudover at Drumgun kommer tilbage igen, som er en blanding af SMG og Assault Rifle, der skyder rimelig hurtigt, hvor man for første gang kan sætte våbenmods på. Ikke nok med det, at der kommer meget mere endnu, så husk at se videoen helt til slut, så du ikke går glip af alt det nye. Er du på udkig efter en ny computer, så laver Shark med nogle af de fedeste PC'er og har et kæmpe udvalg ind på deres side. Med koden GoldenJPC får du 300 kroner rabat på en custom PC. Ikke nok med det, så med koden GoldenJGear får du 25% på Shark Gaming's egne mærker, som er alt lige fra tastatur, mus, stol, skærm og mere nu. Optimer din spiloplevelse og tag det til det næste niveau på sharkgaming.dk. Så nu skal vi altså noget at tjekke en ny opdatering ud, og det faktisk er en middagsopdatering, og hvorfor det er det, det kommer ind på jeg senere i videoen. Og så er der faktisk også kommet et nyt game mode tilbage igen, det er altså The Floor's Lava. Og hvis I kunne tænke jer at se en video, hvor jeg spiller det, så giv den her video et kæmpe stort like. Og udover det nye game mode, så kommer det her middagsken faktisk i item shop den 26. marts. Og hvis du skal have det, vil jeg sætte ekstremt stor pris på, hvis du bruger kode GoldenJ. Hashtag reklame for min kode, og mange tak til alle jer, der bruger den. Så støtter nemlig mig, så det kunne være mega fedt. Og det er jo middag, så altså ret cool, den kommer tilbage. Jeg skal helt klart have det skin. Og skal vi faktisk ned til Underworld, fordi altså nu skal vi vise jer, der har med Midas at gøre. Og vi er ikke de eneste landere, så det bliver spændende det her. Lad os se, hvad får vi? Første test. Har vi shotgun? Ikke den bedste, men det er fint nok. Har vi Frenzy shotgun? Den tager vi i stedet for. Så lige få poppet der Big Shield her. Der er faktisk Scrumgun her. Den skal jeg så meget med, fordi han er virkelig god. Og hvis jeg åbner min quest her, så kan jeg altså se, at man kan låse op for at de her gratis ting her. Og hvis man spiller det andet game mod Floor's Lava, så er der endnu flere ting, man kan låse op for. Og den her guldrose sæt er altså backbling. Den ser mega fed ud. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle af de andre og fight dem. Hvor skal den tæt på? I hernede. Så meget godt. Du er så færdig. Okay, nice. Det var første kill. Du har faktisk skyld, men de har altså gjort værd i den opdatering her. Der kan man ikke længere skade igennem. Jeg struggler så sådan noget. Der er flere fodtrin. Jeg har ikke noget shield, så det er altså ikke så godt. Der er shockwaves. Så bare lige, vi kunne finde nogle minis eller pixel ind i fighter ham. Det kunne være perfekt. Jeg kan også se ham, der har den der dashmedalje fra The Grim Gate. Han er altså også bare herned. Du kan så. Okay, nice. Der faktisk havde jeg stikstrøl vinde, men du har minis, han har kun én vinde. Det er fint nok. Du har en guld drumgun. Det er nice nok, så skal vi lægge med den blå der. Okay, lad os prøve at tage bossen ud her, så vi kan få den der cyphermedalje. Så vi skal så bare lige ud en gang. Prøv at se en gang. Den skulle altså rimelig hurtigt, den her drumgun her. Den er sindssygt god helt tæt på. Wow. Det var ikke meningen at skud der. Det gjorde rimelig ondt. Og zip. Der. Og så. Han får 92. Yay. Ja, vi fik dig, selvom vi er sindssygt lidt liv. Jeg blev nødt til at bare jette op og få personen ud. Fordi havde jeg ikke gjort det, så kunne det være, at hun fik lov til at heal op. Og så havde det været jeg også, der var døde. Og de der vinger der, de faktisk også gjort dårligere. Sådan så det er nemmere at skyde folk ud nu. Fordi man hurtigere kan tage fall damage. Det skal man også passe på med, hvis man bruger dem. Lad os lige komme ned og få bossen ud. Kan du bare læses med den der? Den der skal passe lidt smule på. Altså, et af de nye items, der er kommet. Og så. Der er en rigtig spiller nu. Men vi har medaljen, så det er perfekt. Yeet! Jeg skal altså have ladt min våben. Jeg er ikke klar til at fight endnu. Hårdt. Lad os lige få hoppet nogle minis en gang. Så er vi heldige, at jeg kan få det her med i dag. Altså en, der er rigtig god. Very nice. Og der er faktisk en til ting, jeg skal ud og vise herude. Det har faktisk noget med meters at gøre. Der var shockwaves. Så hvis man går herned til, så kan I se, der er en, der er gulddør der. Og her er altså, der hvor meters var fanget. Og der er sådan en, der er guldtest der. Så har han sluppet fri af de der kæder der. Og man kan se, den ene ligger på jorden. Så ja, døren har han rørt ved. Så den er også blevet guld. Og det er meget fedt lavet. Men nu er han altså, jeg sluppet fri, som vi kan se. Og første gang, man hørte meters, tog sig tilbage i, jeg chapter 2, sæson 2. Og det er altså over 4 år siden, altså den 20. februar 2020. Hvor man så kunne, jeg låse op for mit battlepasset, som jeg har. Og nu der er foran altså gjort sådan, så han kommer med i historien, altså storyline igen. Så det er spændende, hvad de kommer til at lave fremover med ham. Kan vi nå ind? Det var tæt på, at vi ikke kunne nå det. Heldigvis er der et medkit der, men der er også en spiller. Yeah! Skal man få på medkit og se, der kører ovenover. Yeah! Altså, to spillere her. Jeg tror altså bare, vi skal væk, fordi den der fight, der kommer ikke til at vinde med så lidt liv her. Du vil bare ikke lade mig være. Han får 17. Du er meget stille. Og så. 67. Ej, så bliver jeg snipet. Og her der har vi faktisk de der Shield Bubble Junior. Man kan se, der er en tæt på, så lad os lige prøve at bruge dem herude. Så er der altså skjold herinde. Det var første kill. Og man bruger det her skjold, så kan man ikke skyde ind i det med den. Man kan heller ikke skyde ud af det. Der er der foran. Så har vi skjold her. Very nice.
Det var endnu en kælde. Vi skal lige have fundet Hate Scrabble, fordi den er altså også rimelig fed. Så den skal jeg også vise, hvad man kan med den, fordi man kan bruge den til andet end jeg bare slår med. Har vi en Midas vending machine. Og hvad kan man så få i den? Der er drum gun, og så er der en pistol. Ja, okay. Så kan vi lige tage et airdropper på. Jeg kører hen til det. Den er altså derovre. Og der er faktisk også nogle guldkyllinger. Dem skal altså også lige prøve at holde øje med. Så der er kommet så meget nyt i den her opdatering her. Det er mega fedt. Hvor er en der på? Han lige har gået på toget. Han får 25. Nu bliver laset her. Og så. Du kan altså ikke tage min bil. Den går altså ikke. Han får 24. Igen. Nej, du skal ikke tage det. Du har altså ikke lov til. Det gjorde mega ondt. Jeg missede. Effekter. Okay, nice dog. Så tager vi lige en frenzy. Så tager vi drumgun. Hvor er den der? Den laser sindssygt meget, den der drumgun. Hold op. Den var sådan, ja, rigtig præcis. Og nu åbner den her, jeg bunker altså. Så lad os lige se, at vi kan komme ned for den der, jeg hate scrabble. Og nu går døren op. Jeg skal prøve at gå ned og kigge en gang. Der var ikke nogen. Men herovre. Nej. Nej, der var den heller ikke. Jo. Lad os lige få prøvet det med det her. Så kan vi lige gå ind og sætte nogen. Jeg får dem også på. Så vores frenzy shotgun skal helt klart have et drumbang. Og så den her drumgun her. Jeg ser det faktisk meget godt ud. Det er lige præcis sådan, jeg vil have den. Det var perfekt. Så døde bossen altså. Og han dropper altså også sådan en grapple en. Så den tager med, så skal jeg vise jer, når vi kommer ind i zonen. Fordi man kan nemlig bruge den på to forskellige måder. Så den ene måde, jeg kan bruge den på, det er altså ved at slå sådan her. Og det gør den altså 40-40-70 skade. Så den anden måde, det er, hvis jeg sigter ind og så trykker. Så kan man altså hive ting over til sig. Og det kan man altså op til 40 meter. Så hvis jeg markerer den der, og så går op til bjerget her. Sådan her omkring 39 meter. Så kan man altså trække det hele vejen op til sig. Så det er ret smart. En medalje helt ud i stormen. Okay, det er altså spændende, hvad du har gang i. Hej, så dør du. Hvad sker der? Okay, lækkert nok, så får vi altså en medalje. Det var den der dashplatte, kan jeg se. Så der er altså kun én person tilbage nu. Jeg tror, han kan se næste zone, fordi... Yep, han har bare sat sig helt derovre. Lad os prøve komme hen til ham. Åh, jeet. Jeg gør sådan her. Okay, nice. Kan jeg faktisk. Det havde set sindssygt ud, hvis jeg havde fået en til fall damage der. Så skal der bare spreds løs. Og zup. Vent til næste zone. Så. Der er ikke sådan super mange match tilbage. Det kan jo godt blive et problem. Jeg skal bare ikke blive snipet. Det er det vigtigste. Han får 92. Yeet. Den der dashmiddel, den er sindssygt fed. Altså dernede. Jeg har set dig. Jeg tror ikke, du har flere match tilbage. Det kunne det virkelig godt ligne. Og der vinder vi. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad du synes om den der opdatering. Husk at give videoen et kæmpe stort like, hvis du kunne tænke dig at se at spille der game mode. Det får lov i Snava. Og ellers vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.